Ja, det var fint nok. Kommer du ned og hjælper med at lave aftensmad? Nej, jeg skal så lave lektier. Okay, fint. Jeg kalder bare på dig. Amanda, vi skal spise nu. Jeg kommer lige om lidt. Er der noget galt med maden? Nej, den ser fin ud. Hvorfor spiser du så ikke noget? Jeg er bare ikke sulten. Men du bad mig jo selv om at lave æggekage. Jeg er bare virkelig træt. Må jeg ikke gå i seng? Klokken er 6:30. Må jeg ikke godt bare gå for bordet? Nej, jeg vil godt have, at du spiser noget. Okay, så spiser jeg noget senere. Nej, jeg vil have, at du spiser noget nu. Hvorfor? Fordi du ikke har spist i flere dage. Det har jeg da. Nej, du har ikke. Jo. Amanda, hvorfor vil du ikke tale med mig om det? Der er ikke noget galt. Det kan jeg sgu da se, der er. Jeg vil gerne hjælpe, men det kan jeg ikke, hvis du ikke fortæller mig, hvad der er i vejen. Jeg vil ikke tale om det, Nana. Amanda, kommer du? Vi kører nu. Ja, jeg kommer nu.
Angående det i går, så er jeg virkelig ked af, at jeg råbte af dig. Det er fint. Nej, prøv nu at høre, hvad jeg har at sige. Jeg synes, det er virkelig frustrerende. Jeg vil bare ønske, at vi kunne tale om tingene. Jeg har jo sagt, at jeg ikke vil snakke om det. Jeg tager bussen hjem.